Ja. Hvad... Er spændt, inden du skal ind? Nej. Hvad har du... Og det er rap, eller hvad siger du? Nej, desværre. Er det ikke det, siger du? Okay. Nej. Men tror du kan imponere dommerne her tredje gang? Det er jeg ikke et tvivl. Er det nogle hårde dommer? De er fandme gode. De siger deres mening, som den er. Hvad accepterer du? Hvad? Den accepterer du? Nej, det er jo ikke det, jeg sagde vel. Og hvad er det for en særpræget hårdbeklædning, du ligesom har valgt at Den er gangster. med? Er det noget, som Red Hot Chili Peppers vil eventuelt kunne gøre? Nej, det er det ikke. Altså, det er jo sket Woodstock i... Var det 97? Woodstock i 97, ikke også bassisten der. Han skal jeg fandme kunne huske, mand. Nå, han optrådte fandme nøgen med bass foran. Nøgen? Ja. Flea hedder han. Det var ikke noget, du kunne finde på, eller? Jo. Kan I se? Nej. Okay. Håndbær. Nå, hvornår kommer du... Du har 2 minutter. Det er godt. Ej, jeg skal lige finde... Du har 2 minutter, det ved du. Prøv med adios. Nej, lad mig.